Halløj. Det er blevet forår, sådan for alvor nu. Vi er i gang med at dybte hav. Vi er klar til såbed, hvor vi i morgen begynder med at såbe overbygget med frøgræsudlæg. Vi haver i 25 cm dybde. Forinden har vi nedfældet gylde her i lørdags. Så det har lige nået lige at ligge og sunde sig lidt, inden vi kommer med havnen her. Det er helt perfekt. Boom. 5 meters fulltimer, så vi får løsnet jorden godt og får lavet en rigtig godt såkasse, hvor jorden er godt løsnet. Det har vi egentlig haft rigtig god erfaring med, det pløjefri her de sidste mange år her, hvor vi har etableret det på den her måde. Det holder meget bedre på fugten, især på noget af det jord, vi er på lige her. Det er ikke det stiveste, vi har, men når vi gør det på den her måde, så synes vi egentlig, at vi får holdt rigtig godt på fugten, og så når vi har fået det sået afhængig af vejrudsigten, så ser vi på, om vi vil over det med en ganske almindelig trummel. Så i morgen, der kommer I med en tur på såmaskinen, hvor vi skal i gang med at have sået vorebyg. Så er vi kommet i gang med at så. Det er faktisk præcis samme dato som sidste år, da vi startede vores såning. Det er bare virkelig perfekt såbed. Vi så her noget plantet til malt. Samtidig så vi græsfrø, frøgræsudlæg og placerer 100 kg svovlsur ammoniak til kornet. Vi så det på hver anden række, altså så korn på hver anden række, og så så vi frø på hver anden række. Det startede vi med sidste år med vores gamle såmaskine, og jeg har fået en ny, som er lige lidt mere smart. Det skal jeg lige fortælle jer hvorfor. Sidste år på vores gamle såsæt havde vi monteret en fronttank her i for, hvor vi havde græsfrøet i, som så blæste om bagtil og såede det på hver anden række om bagved. Og gødningstanken, det var en single maskine vi havde. Det vil sige, at der var kun én såtank, så der blandede vi korn og gødning hjemme, inden vi skulle ud og så, og så puttede det i, blandet sammen i tanken. Det fungerede også godt nok. Men her på den nye, der har vi fået, en ny Espro. Den er sådan set magen til den gamle, vi havde. Forskellen er bare, at korntanken den er delt i to, så vi i den forreste har korn, og i den anden har vi gødning, og så har vi også samsorten. Det vil sige, at den blæser sådan, den udmader sådan set i samme rør, som kornet kommer i, så det bliver sået i samme rille, som både korn og gødning bliver sået i samme sårille. Og så har vi så fået en frøsåkasse på heromme, hvor vi har græsfrøet i. Og så den det ned på hver anden række. Som I kan se her, så har vi sået korn på de forreste. De forreste sårækker. Og så er det bagerste, så vi så frø med de her rør, der er monteret. Det fungerer virkelig godt, og det er jo super lækkert at bare kan lave tre opgaver på én gang sådan set. Mega effektiv. Og så har vi så fået monteret sådan en, det har vi nu haft nogle år, sådan en sækkekran her, så vi selv kan læse ud i marken. Såsædet kan bare blive kørt ud, og så ham der sår, han kan sådan set bare passe sig selv en hel dag. Vi har fået en ny såtraktor for, så vi er begyndt med at så med den her 7310, som har monteret sådan nogle 900 VF-dæk, som gør, at vi kan lukke den vildt langt ned i luft, så vi er helt nede og kører på 0,8 bar, så vi får en god trykflade på den, og det ser bare super fint ud, og vi kan ikke se noget som helst efter såmaskinen. Så bliver spændende, når det kommer op, om det er en god løsning. Jeps, jamen det var vist lige det, jeg havde til jer. Hej. BASF. We create chemistry.